Hav, og velkommen til Vitadaffen. Velkommen, velkommen. Det er dejligt vejr i dag. Lidt for varmt. Og jeg venter gerne 10 år for at finde sammen med en dame. Og hvis hun har børn, så er det bare en bonus. Så jeg venter gerne 10 år for at finde sammen med en dame og hendes børn. Jeg elsker min familie. Nu ved godt, hvem jeg snakker om. Jeffy jaff pav. Jeffy jaff pav. Og det er søndag i dag, og mennesker, de kan godt lide at sove længe, og sådan skal det bare blive med med at være. Mennesker, vi skal bare blive med med at sove længe. Vi skal bare sove derudad. Og de andre, de kan godt lide at stå tidligt op. Og man plejer at sige, at en kat, der lever 9 år som gennemsnitlig, men jo bedre man passer på kattene, jo længere lever de. Nogen kan blive op til 20, og hvis man er rigtig heldig, så er nogen kan blive 30, og den ældste kat i hele verden, den blev 40 år. Prøv at tænke det, 40 år, den ældste kat. Og det skal ikke undre mig, hvis de kan blive endnu ældre end 40 år. Og jeg elsker min familie, jeg elsker min mor, jeg elsker min far. Min lillebror, du er elsket. Og Maja, min lillebrors kæreste, du er også elsket. Og jeg elsker min familie, og du ved godt, hvem jeg snakker. Og du ved godt, hvem jeg snakker. Og du kan finde mig på internettet, du ved, hvor jeg er på internettet. Og du kan finde mig i motionscenteret. Kan du finde mig? Og jeg plejer jo at skrive breve til dig. Du kan godt lide at skrive breve til dig. Det kan du godt lide. Og jeg kører rundt i en Fiat Punto. Jeg kan godt lide at køre rundt i en Fiat Punto. Og jeg elsker min familie. Jeg elsker min mor og min far. Jeg elsker min familie. Du ved godt, hvad vi snakker om, når jeg siger, at jeg elsker min familie. Og jeg venter gerne 10 år på at finde sammen med en dame og hendes børn, hvis hun stadig har børn på det tidspunkt. Jeg venter gerne 10 år på at flytte sammen med dig. Og jeg vil gerne bo sammen med en dame. Jeg vil gerne bo sammen med en dame. Og hvis hun har børn, vil jeg også gerne bo sammen med hendes børn. Og hus. Hvis hun har hus. Og min hund. Jeg elsker dyr. Jeg trænger lige til en løbetur. En lille løbetur. En lille løbetur. Ja, man skal lige strække sig lidt om morgenen her. Åh ja. Ja, så ved jeg ikke rigtig mere, hvad jeg skal sige. Mennesker, de kan jo godt lide at sove længe. Så sådan skal det være. Det skal være tradition, at mennesker, de sover længe. Og vi andre, vi står tidligt op. Vi står simpelthen tidligt op. Det gør vi.
Jeg elsker. Nu ved jeg godt, hvem jeg snakker. Det er kun personen selv, der ved det. Jeg vil gerne flytte sammen med en dame og børn om 10 år. Det er dig, der bestemmer det. Men ellers ses vi jo nok i motionscenteret eller på internettet. Du ved, hvor du har mig. Hej hej.